De fem skibe viser meget godt de forskellige skibstyper, man antager, der har været i vikingetiden. Nemlig handelsskib og krigsskib, og så endelig det lille fiskerfartøj, Skuldelev nummer 6, som er blevet anvendt til sådan lokalt fiskeri og transport osv. De har 6 numre, fordi man troede faktisk, at man fandt Skuldelev 2, som er det længste krigsskib, vi har, der ligger herovre bagved. Så troede man, der var tale om 2 skibe, fordi det simpelthen var så langt. Fiskerne, som har færdes rigtig meget i fjorden, de har altid godt vidst, at der var et eller andet ude i fjorden. Så var det så i slutningen af 1950'erne, at man dykkede ned og fandt ud af, hvad det var for noget, og begyndte at tage det op og begyndte at undersøge det, og fandt ud af, at det faktisk var skibet fra vikingetiden, der var tale om. Vi ved ikke præcis, hvorfor blokaden blev lavet, men man har en teori om, at blokaden blev lavet, fordi at den skulle spærre indsejlingen til Roskilde by. Ude i Roskilde Fjord er der, som I nok ved, ret lavvand, men der findes 3 sejlrender ind til Roskilde by, hvor det altså var dybt nok til, at skibet kunne sejle og ikke gik på grund. 2 af de 3 sejlrender blev spærret med at sænke skibet. Det ville så betyde, at hvis du kom sejlende i dit skib, så ville du gå på grund, fordi der lå alt det her materiale og spærrede sejlrenden. Den sidste sejlrende, det var en sejlrende, hvor man nærmest skulle sejle lidt ud af fjorden, for så sejle ind igen. Det vil sige nærmest lidt som en hemmelig vej ind til Roskilde. Og den blev altså spærret med en spærring, som kunne fjernes, så kunne åbnes og lukkes. Så de lokale, som har kendt til at sejle på Roskilde Fjord, de har kunne navigere ud og ind af den. Blokaden spærrede for potentielle fjender. Så var der i vikingetiden en masse lokale høvdinger, og man går ud fra, at de her lokale høvdinger jo selvfølgelig har kæmpet om forskellige områder. Derfor så kunne et angreb på Roskilde by være en potentiel fare, og derfor denne her blokade ude i fjorden. Museet er bygget til de her 5 skibe. Det vil sige, uden det fund ude i Skuldelev ude i Roskilde Fjord, så er jeg ikke sikker på, at der havde stået et vikingeskibsmuseum her.